Så byder vi velkommen til den første 11-mandsfinale her i Danakop 2019, og det er imellem norske Sandnes Ulf og hjemmeholdet fra Fortuna Hjørring. Og det er altså i G13, at vi lige om lidt skal have legnet de her to gange 11 op, så vi kan få de to nationale melodier. Og selvfølgelig den norske og den danske. Sandnes Ulf i de lyseblå trøjer med de hvide shorts. Og selvfølgelig Fortuna Hjørring i den vanlige Fortuna-trøje, nemlig den hvide og grønne. Her har vi kampens to dommere. Eller fire dommere er det jo så selvfølgelig nu. Og der fik vi altså den norske nationalmelodi til ære for selvfølgelig Norge, men også Sandnes Ulf, den danske nationalsang. Fik vi altså også, der er et nyt land til ære for Hjørrings G13 hold, som jo altså står i den her finale over for Sandnes Ulf fra Norge. Og inde på banens midt lige nu, hvor har vi hilse på spillerne, er altså de fire dommere her i billedet. Det er Li Xiao, Tian Xiaxiang, Yan Xiulin. Og inden kampen her, der starter vi selvfølgelig lige med nogle dronebilleder ud over det fine Nordenergi Arena, der har været indhyllet i sol hele dagen. Vi startede altså 8.45 med den første finale, og nu mangler der tre i dag. Alle sammen i pigerækkerne. Altså først den her G13-finale, og senere er det så G17 og G19, så det er nogle gode kampe, Karoline, der venter os. Det er det helt sikkert, og nu går vi jo også over til 11-mands fodbold efter en... Ja, en dag her, hvor den har stået på syvmands fodbold, så det bliver også dejligt med lidt afveksling og komme til at se noget 11-mands fodbold igen. Ja, det er lidt et anderledes spil, det her 11-mands fodbold, end det. Man har set de finaler, vi har haft indtil videre med syvmands, hvor det er lidt mindre rum og måske lidt mere det små spil, der ligesom skal sidde der, hvis man skal bryde sig igennem. Og så vi jo lige nogle brasilianske drenge her før gøre det til UG. Et 12-finale, hvor vi havde nogle brasilianere, som vi bare skulle lede igennem. Ja, det er også nogle af dem, der trækker mange tilskuere her
på Nord Energi Arena, og, de, har fuldt været ud til at få pengene. Ja, nu er det altså G13 finalen, vi gør klar til de obligatoriske kampråb, og så er vi så smart ved at være gået i gang her på Nord Energi Arena, der er efterhånden en del mennesker, der er trådt frem på stadionet her, hvor vi nærmer os aftensmadstid. Nu er Hjørring, der starter med bolden. Laura Madeline. Der står klar. Og så er vi altså i gang med den første 11-mandsfinale. G13. Fortuna Hjørring i de grønne og hvide blusset, og så Sandnes Ulf fra Norge i det lyserblå. Og vi så altså inden kampen, Karoline, en stor drag på banen, Sandnes Ulfs store banner med røgbomber og det hele. Ja, de er med til at skabe en god stemning. Jeg havde fornøjelsen af at være ude og se en kamp med et af deres andre hold tidligere. Og der var altså rigtig god stemning. De har lavet sådan en drage, hvor de på en eller anden måde alle sammen kan være inde i. Og så fyrer de noget blåt røg af og spiller noget musik og danser lidt rundt. Og det er selvfølgelig dejligt at se, at de får noget støtte, de her piger. Men selvfølgelig også rigtig sjovt for dem, der står for det, kunne jeg forestille mig. Og selvfølgelig også for os, der ser på det der. Det er også dejligt at se sådan en god stemning. Ja, første hjørnespark her, hvor det var Sandnes Ulf, der fik sendt bolden ind i feltet, men første gang glider der ned af Fortuna Hjørring defensiven. Ja, en lille fejl af Josefine Valvik. Vinder tilbage igen og stadig Fortuna Hjørring på bolden. Og så en fin langstikning herover på venstrekanten, Frederikke Lauritsen. Et hurtigt indlæg er det lige før, at Madeline kan få fødderen på den. Kommer ind igen, og så får hun den ramt, men svært at dirigere den. Og en feberredning derinde i første omgang. Og en omgang er så scoret her efter halvanden minut. Hjemmeholdet til Fortuna Hjørring. Jeg tror, det er Frederikke Lauritsen over på venstrekanten med nummer 4. Fremragende start for Fortuna Hjørring. Her får vi den i en langsom gengivelse af en stiv tog i to omgange, og så anden omgang, der kan hun altså ikke gøre noget ind i det norske mål. Sikkert ikke Bøge. Altså en kanon start for hjemmeholdet fra Fortuna Hjørring. Og altså Fortuna Hjørring og Sandnes Ulf, der, ligesom vi har set det tidligere i dag, altså faktisk startede ud i gruppe sammen i G13, hvor vi lagde ud i det allerførste opgør med resultatet 0-0, så det vidner altså om to meget jævnbyrdige hold. Sandnes Ulf, der inden den her kamp altså ikke har indkasseret det eneste mål i deres vej mod finalen, men det kommer altså efter halvanden minut. Ja, det er ret imponerende ikke at have indkasseret et mål i, ja, i hele Danmark kom ind til finalen, og selvfølgelig også stort cadeau til Fortuna, at de kan formå at få slettet den rekord. Eller den stime. Ja, altså Fortuna Hjørring med Ludre sejre, ligesom Sandnes Ulf selvfølgelig, undtagen det opgør, vi lige snakker om med det første opgør. Ja, vi skal følge nummer 9, Karen Mønbo. Ja, kommer lige til at træde lidt i bolden, og de to. Sandnes Ulf spiller for en dobbelt markering på hende. Altså Fortuna Hjørring, der inden den her kamp med sejre over norske modstandere og en Gotham Girls fra USA i kvartfinalen, end det blev til en 4-0 sejr over hende fra Norge i semifinalen. Og det var altså en semifinale, som blev spillet her til middag, så det er ikke meget restitution. To hold har haft siden semifinalerne, godt spillet igen af Fortuna Hjørring. Frederikke Lauritsen på venstrekanten. Så bliver den blokeret dernede af nummer 26, Tirel Flikkerøvd. Men altså 11.50 startede Fortuna Hjørrings semifinale, Karoline. Jeg ved ikke rigtig, hvad man kan sige om, hvordan benene man har det. Ej, de har nok bedre nu, de er kommet foran 1-0, tænker jeg. Men det er selvfølgelig hårdt, at jeg ved. De her Fortuna piger, de arbejder også ved siden af, så må ikke de har været nede og arbejde lidt, og så
kamptøjet igen og så afsted her til stadion for at spille finale. Det er imponerende, og det er selvfølgelig en rigtig, rigtig dejlig fornemmelse at starte for dem, at de kommer foran, og det giver forhåbentlig lidt ekstra kraft, og dem kan jeg forestille mig, at de får brug for senere i kampen. Ja, der kan altså sagtens være nogle af de her Fortuna-spillere, der har været nede i som afryder eller et eller andet her til frokostspisningen, hvor vi skulle... Ja, det var Frederik Gjellauersen igen, men den her gang uden bagom. Målmand Sigrid Bøs mål. Der var sådan en rigtig, rigtig fin bold i dybden af Emilie Prangsgaard, som viser et fint overblik der og får spillet sin holdkammerat fri. Sandnes Ulf, der som sagt altså ikke har lukket et mål inden den her kamp, men med modstandere alle sammen fra Norge, så er det altså danske Fortuna Hjørring, der har scoret det første mål imod dem. Fint derinde er Anna Borgård. Også fint træk her. Og en fin afslutning ellers fra Josefine Valvik. Altså, Fortuna-Hjørring, der har stået på det her i de første 5 minutter. Og der går lidt meget til Sandnes Ulf, der startede med at få et hjørnespark, men siden da har det altså været Fortuna-Hjørring. Der er en fin stikning her, så skal Rebecca Lang ud af målet, og det kommer hun også fint over på målmandsspiller, Rebecca. Og så er der noget at løbe på for Karen Nonbo. Jeg kommer forbi første forsvarsspiller, og afslutningen er de i fang på Sigrid Bøge. Kommer altså lige udenom Aiden Næs, og så får hun selv den her afslutning afsted, Nonbo. Svær for hende og Fortuna er lige i favnen på den norske keeper. Så er der noget at løbe på for nummer 30 for Sandnes Ulf. Lige med fløjten i munden, men vinker altså afværende. Kunne godt lige en lille hands her, hvor vi skal følge Sandnes Ulf igen. Fint igen er Rebecca Lang, der kommer ud af målet derinde. Og får vi den lige. Ja, der er tæt på, at det blev til en chance til Frida Hepnes. Igen har noget at arbejde med herovre. Frederikke Lauritsen. Det virker som om, at det skal være en af nøglerne til at åbne det her Sandnes Ulf. Over på venstre kanten, Lauritsen tilbagevoldt, og så er de står næsten i kø derinde. Fortuna gang for at få afslutning på, og det bliver kun en halv afslutning fra Josefine Valvik. Ja, det er også rigtig, rigtig, rigtig fint af Frederikke Lauritsen derovre. For lige sat en mand, og så finder hun en helt fri Josefine Valvik inde foran kassen, som desværre for Fortuna ikke kan få ordentligt træf på den. Altså Sandnes Ulf, der er simpelthen ind i kampen igen. En farlig tilbage aflevering, men Rebecca Lang tager fint bestik i det, og så stadigvæk Sandnes Ulf på bolden. Ja, en god afslutning af altså overliggeren her, Frida Jørstad. Og så i anden omgang her får vi lige Jørstads skud igen. Den sidder så helt op i sammenføjningen. Der har han ikke meget at gøre. Rebecca Lang ned i Fortuna-målet og må altså sende kys og gode tanker til overliggeren. Ja, det er svært at forestille sig, at dem her lige har spillet 0-0 i den første kamp og i deres første opgør. Der er masser af intensitet og masser af muligheder, gode muligheder, synes jeg, og fine frispilninger og afslutninger, så
det er selvfølgelig dejligt for kampen og for os, der skal kigge på, at der sker en masse og en masse chancer. Ja, det har været åbent spil her til start med, og det er også sådan tit de her lidt yngre rækker, der ikke kommer så meget taktik ind endnu. Det er mere bare power og gå på. Ja, så synes det er især nu, man tydeligt kan se, hvem der kan gøre ting på egen hånd, og også hvem der har et godt overblik til at sætte holdkammeraterne op. Det ser man tit her, når holdet måske ikke er lige så organiseret som... Ender altså med, at det er Sandnes Hus, der ikke er organiseret her, og Laura Madeleine, der lige kan hjælpe bolden det sidste stykke over vejen igen. Frederik Lauritsen på venstre kanten sender den lige ind på keeper, og så efterfølgende en af Sandnes Hus' forspillere, så er det nok et af de nemmeste mål, hun nogensinde har scoret, Laura Madeleine. Er uheldig for Aydin Næs, der lige rammer den, som ligger til rette for Laura Madeleine. Lang vej for Sandnes Ulf, der har taget rejsen fra Stavanger. Ja, afslutning og hånd på. Afslutning fra anfører for Sandnes Ulf, Silje Bjørstad. Frispark på en farlig position, og hun er altså ikke verdens største målmand derinde, Rebecca Lang. Silje Bjørstad, der selv står klar her til at sparke. Liu Xiao skal lige have muren til at stå på det rigtige sted. Og ja, så en halvkiks afslutning, men ja, man skal ikke sige noget til den afslutning, det så vi tidligere fra Sandnes Ulf. Stadigvæk Sandnes Ulf, der søger lykken. Bjørstad, der søger Frida Hebnas. Rebecca Lang, der kommer ud af sit mål, og Salma, den stille og roligt op i favnen. Her er vi runder 12 minutter spillet, og det er sådan i de her G13-række, der spiller man 2x20. Stadig masser af tid for Sandnes Ulf til at indhente de her to mål, som hun jo ikke, men det kræver, at de lukker ned for blandt andet Frederik Lauritsen her. Denne gang er der ingen far på færre fra Sigrid Bøge i det norske mål. Stikning til Karen Nonbo. Udfordrer igen. Denne gang to. Sandnes Ulf forsvarsspiller får næsten moser igennem. Men vi altså får stoppet dernede ved Tirdal. Blikket ud. Ja, hun har lidt fart derude. Karen Nonbo har løbet en 3-4 bolde op nu og har fået et eller andet godt ud af dem. Og Jørgens Park her er heller ikke helt skidt og spændende at se, om det kan blive til noget. Frederik Elle Lauritsen. Vi skal have bolden til det rigtigt. Videre til endnu et hjørnespark. Og det er altså den yngste 11-mandsrække, vi har ved Danacup. G13. Her kommer bolden ind fra Rebecca, eller Frederik Lauritsen. Afslutningsmuligheder får også sendt den afsted, men får ikke farten på den. Sigrid Bøge her med bolden i favnen. Det var indfører for Fortuna, der fik sendt den afsted.
godt arbejdet af Emilie Prangsgaard. Ja, altså en fremragende sting. Jamen, det ikke altså nogen giftige bolde, hende her, Emilie Prangsgaard. Laura Madeline, der ikke kan komme udenom ligegyldigt. Bolden holder sig lige præcis inden. Og så var det en alternativ clearing måske fra den norske spiller Aiden Næs, men der skal i hvert fald ikke nogen skade ved at sende den ud til indkast. Frankskår, der ikke kan få til med den bold. Det ved ikke, Fortuna Hjørring. Louise Ørum. Så skal hun passe på her nede i forsvaret. Så venter hun lige lidt på. Ja. Det er også der, der ikke fik udnyttet det. Godt nok. Det vil lige blive farligt for Fortuna Hjørring. Ja, hun har altså været vågen dernede i flere omgange. Rebecca Lang og rigtig, rigtig fint til at komme ud af sit mål og ligesom spille med som sådan ekstra sweeper, eller hvad skal man kalde det? Ja, det er vigtigt i de her, den måde, som de spiller på, selvfølgelig, at hun er klar. Rebecca Lang, de står rimelig højt til dels Fortuna Hjørring. Lang. Lauritsen igen på venstrekanten. Udfordrer. Og får sendt et indlæg ind på Madeline. Og så er det vist mere en tilfældighed, men der er dømt offside derude. Der er Chen Xieying, der står med flaget. Ja, han vinker lige derude og dømmer offside, men altså et rigtig giftigt samspil, de har derude. Frederik Lauritsen og sammen med angriber Laura Madeline. Det tror jeg ikke er sidste gang, vi ser de to skabe en chance. Nej, det har givet allerede to mål til Fortuna Hjørring. Skal lige have den første. Norske udskiftning er Alva Lorentzen, der går på banen. Spiller med nogle dejlige høje numre, de her Sandnes Ulf. Og er en grund til det. Ja, høje numre og lange ærmer, det er klasse. I hvert fald det sidste må være rigtig, rigtig varmt i dag. Ja, vi ser altså mange her oprettede ærmer, og er klart, når man måske normalt er vant til de norske omstændigheder med at spille i Stavanger, så er det nok mest med lange ærmer, men er altså de her 30 grader i Danmark af Hjørring, og så er en af de her farlige, der lige bliver snedet af en forsvarsspiller, men ingen problemer for Rebecca Lang. Får vi lige snittet bolden derinde. Og så er den tæt på snyd, men også forbi opstanderen. Hjørnes bak til Sandnes Ulf. Kommer fint derind af, og skal vi bare have en lyseblå til at sparke på den. Kommer her. Ja, der er kærespil derinde. Ja, så får den lov til at køre igennem til Rebecca Lang. Får vi lige lidt bolde, der hopper og danser derinde. Og så imens vi får slåen her, så er det igen Karen Nonbo, der er på tur. Får sig et frispark. Lige taklet af Aiden Næs.
Ja, lille krøjfændinger, så får hun lige taget støttebenet. Emilie Prangsgaard med venstreben, der er klar til at lyne. Ja, eller servere. Eller servere. Hun har i hvert fald serveret nogle gode bolde i åbenspil, så lad os se, om hun ja, går direkte på den, og sidder også i farven på din lille gule trøje, siger Red Bøh. Og så kom vi på de 20 minutter, og Liu Xiao, der slår af for sidste gang den her første halvleg. Fortuna Hjørring, der har gjort god figur her på hjemmebane, kan vi godt kalde det. Norden G-Arena, det er ikke hverdag, de spiller herinde, men i hvert fald Fortuna Hjørring hjemmebane, og vi er klar med en anden halvleg, og Fortuna Hjørring og Sandnes Ulf om et kort øjeblik. Thank you.
Og så fik vi altså sat anden halvleg i gang, og lad os lige få se, hvordan Fortuna Hjørring starter efter den her. Det var altså en fremragende første halvleg, og lad os se, hvad Sandnes Ulf kan. Nu hører vi lige ned fra trænerbænken hos Sandnes Ulf, og se, hvordan det står til hos dem. Jeg står hernede på sidelinjen og har nu fanget Sandnes Ulfs træner. Hvad har du gjort af ændringer i pausen, eller hvad du snakket med pigerne om? Ja, vi har fått noen skade, så vi måtte gjøre noen bytter. Men vi tar det her, nå har vi medvind, så det skal nok gå bra. Ja, nu fikk I jo en rimelig træls start på første halvleg og kom bagud 2-0. Hvad har du gjort af ændringer for pigerne? Nej, vi kjører på sånn som vi har gjort. Vi har vært uheldige og hatt et stangskudd og bommet på noen sjanser, så det... Vi gjør ikke de store endringene. Det er bare ved skader at vi måtte gjøre noen bytter. Det er i orden. Tak for det. Ja, altså en norsk træner, der siger, at han har foretaget et par ændringer på grund af nogle skader, og ellers så skal de bare gøre, som de ellers har gjort. Sandnes Ulf føler sig lidt uheldig, men nu har de medvind. Det er ikke meget, der blæser, Karoline. Men, det er ikke så meget, der blæser, men, men hvis det lige, de har haft nogle fine muligheder, når de har sparket udefra, og hvis vinden lige kan tage en lille smule fat i bolden, så kan det selvfølgelig godt være en fordel. Ja, så modsat Sandnes Ulf, så har vi altså en træner, der kan være mere end tilfreds nede fra Fortuna Hjørring. Ja, nu har jeg så fået fat i Fortuna Hjørrings assistenttræner Jan Prangsgaard. Hvad har I snakket med pigerne om her i pausen? Vi har bare snakket om, at vi skulle fortsætte, som vi har gjort. Spille ind længe i midten, og så spille ud på kanterne til vores hurtige kanter. Og så håbe på, at vi kan få scoret det tredje mål her ret hurtigt. Og så ellers holde stille og roligt på bolden, og så køre den her sejr sikkert hjem. Det lyder fornuftigt. Tak for det. Ja, tak. Assistenttræner Jan Prangsgaard, der er ikke så meget at komme efter. Det er jo selvfølgelig den opskrift, der allerede virker ud over flankerne, og så håber på det bedste. Det har været en første halvleg især med Karen Nonbo og nummer 4 Frederik Lauritsen, der har været de helt store spillere for Fortuna Hjørring. Har udfordret gang på gang. Fået en masse gode bolde, de kunne løbe på. Men ellers så er der vel kun det, der står på deres fine drag derovre. Sandnes Ulf, Jobba, der skal i gang med lige nu. Ja, det er de også altid
grænne for sådan nogle norske piger, de arbejder stenhammerne hårdt og spændende at se, om det er nok til at komme tilbage i den kamp her. Jeg synes, Fortuna har været i rimelig fin kontrol. Et enkelt skud på overlæggeren, men ellers så har Rebecca Lang taget sig af det hele nede i Fortuna-målet, og jeg synes egentlig, det har været i god kontrol på Fortuna. Ja, der skal altså små mirakel til, hvis Sandnes Ulf skal bryde sig igennem det her Fortuna-Hjørring forsvar. Lidt skarpere i de chancer, de så får. Ja, forsøger de så. Jo længere kampen skrider frem, så skal de selvfølgelig også forsøge mere og mere, og så skal vi lige se den her. Ja, så kommer der, ligger lige til rette for sin holdkammerat, så kommer der altså et af de her mirakler, vi har lige præcis snakket om fra Sandnes Ulf. Ja, fint forarbejde af Frida Jørstad, og så er det altså nummer 30, Frida Hepnes, der lige kan sparke bolden ind i det tomme mål. Så har vi altså lige pludselig en kamp nu. 2-1 til Fortuna Hjørring. Ja, så bliver de opmuntret til at jobbe videre fra tilskuerne herude. Ja, der skal nok komme noget godt ud af det, hvis de jobber. Ja, det kan da godt være, at vinden spiller en større ting, end vi lige troede. Det er i hvert fald Sandnes Ulf hold, der kommer ud med fuldstændig omvendt her. Var det så Rebecca Lang, der havde styr på den? Ja, det kan selvfølgelig også være farligt for Fortuna at gå ind med den her 2-0-føring og have været klart bedst i første halvleg, så kan man godt komme til at slippe foden lidt fra speederen og gå lidt ned i tempo. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig farligt, at det er måske det, vi ser lige nu. Jeg skal finde tilbage til det, som de gjorde så godt i første halvleg for Fortuna Hjørring. På den inden omkring, så er Emilie Prangsgaard, der lavede nogle gode bolde, netop som Fortuna også snakkede om, at komme ud over kanterne. Prangsgaard på bolden, søger at vende spillet. Og så har vi indsendten Sirid Bøge, der hopper ud af Sandnes Ulf-målet, og nu spiller med nummer 19 ind på banen. Ja, en god spiller her, en der kan spille keeper og også gå ind på banen. Ja, det er ikke så tit, man ser, det er ret imponerende. Jeg synes også lige, vi så igen før Emilie Prangsgaard med rigtig, rigtig fin teknik inde midt på banen. For det svært for hende og for Fortuna ikke vendt spillet, som var tanken, men jeg synes, det første var rigtig, rigtig fint. Ja, Rebecca Lang, der gør klar til et udspark. Kommer lige fødderne på 38, Fride Jørstad, der lavede en fin assist tidligere. Kan ikke løbe den her op, og derfor et målspark igen til Fortuna Hjørring. Så får vi en udskiftning fra Fortuna. Det er Laura Madeline, der går fra banen, og så skal vi sige velkommen til Andrea Krog. Lægger sig helt op på spids. Skal et bøg, der lige vender lidt, og så ser Lysiao ikke anden udvej end at fløje flere frispark. Det er fint af den tidligere keeper, siger et bøg. Nu storspillende på midten. Så får vi det her frispark fra Sandnes Ulf. Kommer herfra. Sandnes, ja, den fanger næsten en
lyseblå klædt spiller derinde. Den er i favnen på Rebecca Lang. Får den her igen. Fin lille slutsbold, hun får sendt ind. Og så er det med mundtøjet, hun næsten prøver at kysse bolden i mål. Sidder i bøge. Indkastet Sandnes Ulf. Skal den væk fra Fortuna Hjørring, ender med en afslutning til Sandnes Ulf. Det var altså Frida Hebnes, der har skåret en enkelt, der lige kommer på bolden her, og så sender venstrebenets flugter afsted. Får ikke fart nok i den til at den kunne drille Fortuna Hjørring. Og så en fin stikning til indskiftet Andrea Krog. Alene med keeperen. Hvad gør hun? Hun rammer lige ind i målmanden. Det er sådan en fin tur af Krog. Ja, en rigtig, rigtig fin bold i Josefine Valvik, som spiller helt fuldstændig fri og alene med keeperen. Tilbage af forestillingen her, og med Fortuna Hjørring foran 2-1, så ligner det altså lige nu, at pokalen ikke skal rejse så langt. Sandnes Ulf, der stadigvæk har 10 minutter til at sende den til Stavanger i stedet for. Hvis det skulle være et uafgjort resultat, så venter de her 2x5 minutter. Ja, det er en svær bold at arbejde med for Frida Hebnes. Ja, hold på bolden også dømt her, hvor Fortuna Hjørring lige skal have foretaget sig en udskiftning. Ja, praktisk godt, der ikke kan gøre så meget. Mille praktisk godt, der hopper ud og får et hvil nu. Hvor Camilla Neve løber på banen. Ja, en rigtig fin indsats af Prangsgaard derinde, som godt kan være sin finale bekendt, hvis hun ikke den kommer ind igen. Udsparket fra Rebecca Lang. Kommer anfører for Sandnes Ulf, så er det altså første gang i noget tid, Karen Nonbo, der sender en stikning op på indskiftet Camilla Neve. Ja, hun er altså løb på, og så skulle hun måske have fundet Frederikke Lauritsen inden foran målet, men helt godkendt at tage en afslutning der. Ja, gode ting her. Frederikke Lauritsen igen. Ja, den hopper og danser derinde, og hænger derinde foran på bolden. Sådan er Sulfo på bolden. En fin udfordring herude af Cyril Bøge. En stikning op til Frida Hebnes, der har løbet mange meter her i kampen. Jeg tror, det er karakter her i anden halvleg. Lauritsen, der forsøger at finde Nonbo.
næppe på bolden, og så så vi altså nogle hurtigt før. Vi skal sætte de lange ben i bevægelse. Kommer også fint igennem, og så er det Nonbo, der har taget det hårde løb ind i feltet. Næppe, der fortsætter med at udfordre, og så begår hun et frispark. Fint defensivt arbejde af nummer 50, Seiden Næs. Måske en mulighed her, hvis de får sendt den rigtige bold afsted. Stop i første gang af Anna Borgård. Der er fint spillet ud af pres af Fortuna Hjørring. Og så skal de ikke miste den her fra et sted. Mulighed for en stikning. Godt brugt derinde nummer 12 til Petersen. Der er hård kamp af bolden, og en bold, der bliver sendt ud på Karno, eller på Nonbo, men Nonbo, der ikke kan holde den i spil. Vi har en norsk udskiftning. Det bliver en dobbelt en af Slagsen, 33 og 34, eller Breivik og Eline Tolo Johansen. Jeg forsøger på en stikning, der ikke er nogen endestation på den. Skal du måske kigge efter Nonbo på kanten, bliver stand for en god stikning. Det er tilfældigt måske Frederik Lauritsen, som lige præcis er trådt offside. Ja, jeg synes jo, Spine Valvi kunne tror i karakter her i anden halvleg og har været stærk både defensivt og har sat sine holdkammerater fint i scenen offensivt, så en rigtig fin anden halvleg af Josefine derinde. Ja, så får vi endnu en norsk indskiftning. Nu er Frida Jørstad, der kommer på banen igen. En vigtig spiller for Sandnes Ulf. Vi skal ud og have lidt luft. Har altså kun 4 minutter nu til at rette op på det her resultat. Lige nu er stillingen altså 2-1 til Fortuna Hjørring. De to mål, de fik scoret i første halvleg. Frederik Lauritsen og Laura Madeline. Ja, der er måske mulighed med god stikning, og så skal Rebecca Lang ud af målet, og det kommer hun også. Fint ting, den nummer 35 til Mykkelbust. Han har måske en mulighed. Kommer vi første gang. God aflevering ind i feltet. Og også fint taklet den turnering i forsvaret. Ja, de vil altså selvfølgelig vinde den her pokal. Turneringen giver sig alt, hvad de har nede i forsvaret. Her er et hjørnespark til Sandnes Ulf. 3 minutter tilbage, så nu er det med at komme ud over stepperne. Sæt den alle frem. Så skal vi også have Anna Kærsgaard på banen. Kommer Jørgens Bakke fra Sandnes Ulf, kommer til det nummer målet, og der står de fuldstændig blank ind foran målet. Au, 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 au.
Fortuna Hjørring med 2 minutter igen, der er det altså Sandnes Ulf, der udligner. Ja, det er altså den allesteds nærværende Frida Hepnes, der ikke stiger til værs, men bliver ramt i hovedet måske, men banens mindste spiller får hættet bolden ind. Ja, en rigtig, rigtig, rigtig fin bold, rigtig godt hjørnespark, og som du siger, banens mindste spiller, der står, måske mindste spiller, der står helt fri ind i det lille felt. Ja, så lever kampen altså på ny. 2-2 her mellem Sandnes Ulf og Fortuna Hjørring. Et par minutter tilbage. Frispark til Sandnes Ulf. Lidt ekstra på jenterne i lyserblåt. Og prøver der også til at jobbe endnu mere. Det har indtil videre brugt dem her til en stilling, der er 2-2. Jeg ved, hvad du går og nynner hele dagen i morgen, Karoline. Hvad siger du? Jeg ved, hvad du går og nynner hele dagen i morgen. Ja, jeg har nynnet den lige siden jeg var ude og se dem på. Ja, i går var det, jeg var ude og se dem. Men catchy. Noget, der ikke er catchy lige nu, det er Nonbo, der ikke kan fanges, men han får altså et indkast. Ja, jeg ved, de også har sådan en klubsang, som vi også hørte i går, og den kan du godt afsløre. Den har vi hørt et par gange siden. Ja, bliver det ikke til mere for Hjørring i den her omgang. Og så var der ikke mere på Liv Chaos lille ur. Det betyder, at vi skal have gang i de 2x5 minutter. Som det jo er, når stillingen er uafgjort. Vi skal have afgjort det, og hvis ikke bliver afgjort på de 10 minutter, der skal spilles, så er det jo altså en straffesparkskonkurrence, som både er spændende at se på, men aldrig er specielt sjov. Der er jo nogen, der skal tabe den. Altså en lille pause til lige at få lidt vand for de her piger. Og så er vi klar med den første omgang af ekstra tiden om et kort øjeblik. Altså to hold på banen igen. Vi så blev klædt Sandnes Ulf og her i grøn og hvid for Fortuna Hjørring, og det er altså den første af de 2x5 minutter, der skal spilles. Og det skal vi jo, fordi at den ordinære tid endte 2-2. Sandnes Ulf der fik udlignet kort før tid, og det må alt andet lige være dem, der er ovenpå lige nu. Det er aldrig sjovt at smide en 2-0-føring. Nej, de så også noget frustreret ud for Fortuna-spillerne, da de gik ud til den her lille minipause, der har været, men
Det man ikke lige har fået lidt vand og fået lidt det sikkert ned for træneren, og så er klar igen til at spille de her 2x5 minutter. Ja, hvis Fortuna Hjørring kan hive sig op, så er det altså nok samme opskrift, der skal virke for dem. Altså det her med at få spillet de to kanter lidt mere i spil. Ja, måske vinden havde en større rolle at spille, end vi lige regnede med heroppe. Men i hvert fald to mål scoret i medvind i hver halvleg. Nej, det må lige være noget med det. Ja, han er kærskårer. Og så Karl Nonbo, fordi feltet er Fortuna Hjørring. Bolden fra Nonbo lige i favnen på keeperen derinde i det norske mål. Ja, de var ellers med derinde både Karen Nonbo og jeg tror det var Camilla Neve også. En fin duel herinde på banens midte, og så godt overblik af nummer 6 Josefine Valvæk. Og den kan hun lige præcis ikke holde inden Anna Borgård. Ender med et indkast til Sandnes Ulf. Altså to hold, der har spillet 6 kampe hver, inden at de står her i finalen. Så det må alle lige være nogle trætte ben, der efterhånden er på de her piger. Som vi snakker om, så var semifinalen altså i middags. Så må det være ved at være op over for de her to hold med hensyn til kræfter. Sjovt og godt i aften. Ja, vi har også i løbet af den her leg så vi rigtig, rigtig mange udskiftninger. Og det er selvfølgelig også et tegn på, at der måske er ved at være tømt ud for kræfter. Vi hørte også Sandnes træner sige, at der var nogle skader, de døde lidt mere. Og det er jo også typisk, at sådan nogle de kommer, når man begynder at være rigtig træt både i krop og hoved. Ja, der skal altså lige findes 8 minutter frem. Kræfter til det sidste, og så kunne man måske kalde sig mestre i Danekop her igen. Ja, det var ellers okay af Valvæk, men en afslutning, hun ikke får forfærdeligt meget fart på. For turneringen, der er selvfølgelig givet, at de arrangører bag turneringen har vundet den mange gange. Karoline, du har selv vundet den et par gange. Det må andet lige være et af de store øjeblikke. Ja, det er det helt sikkert. Det er det helt sikkert. Det er, for mig havde jeg ikke spillet ind på Nord Energi Arena, før at jeg spillede en Danakop-finale, og det var selvfølgelig en kæmpe oplevelse. Og det tror jeg også, det er for, eller det er jeg ret sikker på, det er for alle de spillere, der får lov til at spille herinde. Det er noget andet end de baner, man spiller de indledende kampe på. Men selvfølgelig i sig selv at vinde er rigtig, rigtig fedt. Og for mig og for Fortuna-spillere er det også en stor oplevelse. Jeg skal sige, komme igennem ugen som det bedste hold, selvom man arbejder ved siden af og står mange timer og hakker salat eller deler mad ud eller tør bakker af, så det er nogle gange det her frirund, man kan have lov til at komme ud og spille noget fodbold. Og det er altså fedt, at man kan være det bedste hold af dem, der vinder, når man bruger meget tid på at arbejde ved siden af os, som selvfølgelig også tager på kræfterne. Ja, lige nu er turneringen altså et mål for at kunne hive titlen hjem til pokalskabet, men der står altså en norsk klub i vejen, Sandnes Ulf. Sandnes Ulf, der kun en enkelt gang før har stået i den her finale for efterhånden 8 år siden, hvor de tabte den, så de har et pokalskab, hvor der mangler den største af pokalerne. Masser af plads, hvis den kommer herover. Det gør den nu. Godt løb over for Frederik Lauritsen. Skal søge direkte mod målet, og så har hun klubkammerater ind, og den sejler simpelthen en blanding mellem et indlæg og en afslutning. Jeg er sikker på, at hun køber den som en afslutning, Frederik Lauritsen. Ser her med venstrebenet. Og så 1-2-3, den sejler over i det lange hjørne. Turnering, der kort inden vi rammer de 5 minutter, altså får scoret det her mål til 3-2.
skal vi have en hurtig kort pause, det hedder sig, hvor man egentlig bare skal bytte, når det er imellem ekstra tider. Jeg synes nok, man måske lige kunne tillade de unge piger at få en tår vand, men det er så ud til, at dommer Trion bare vil have et hurtigt skift. Jeg føler sådan en stram tidsplan, vi kører med her til finalerne. Vi fik lige Mille Mortensen ind på banen. Ja, og en stenhårdt arbejdende Karen Donbo, der siger tak for i dag og med en rigtig, rigtig fin indsats og har en stor andel i den her finale. Ja, jeg er klart en af de spillere, der ligger til at i hvert fald være inde i spillet til at blive kort som den her turnerings eller finalens bedste spiller. Nu er det ikke også der korten, Karoline, men hvem ville du nominere, hvis det var? Jamen, det vil. Jeg synes egentlig, der er flere. Jeg synes Karen Nonbo, selvfølgelig. Og så har vi Frederik Lauritsen ude på venstrekanten, som har været en konstant trussel og har skudt mål og har lagt op til mål. Og hvis jeg skulle sige en favorit, så skulle det være Frederik Lauritsen. Men det er spændende, hvad juryen vælger. Ja, hvis man skal fremhæve nogen. En af de norske spillere, så især, synes jeg, Frida Hepnes, der i anden halvleg var her, der alle vejen op, fik også scoret 2 gange. Jeg synes jeg også, at Fine Valvik har spillet en rigtig, rigtig fin kamp. Det er ikke alt, hun laver, som man lægger lige så meget mærke til, fordi det måske ikke er lige så kampomgørende, som mål og assist er, men hun arbejder stenhammerne hårdt og er nogle rigtig fine steder på banen. Så hun har også spillet en rigtig fin kamp, synes jeg. Skal vi lige have en udskiftning mere fra Fortuna Hjørring? Så har alle været i spil. Så er Kittelsen, der går på banen. Er det altså den, der står alle længst væk. Men til trods for, at vi ikke bruger de nye fodboldregler, altså nye fodboldlov her, så bliver hun bedt om at gå ud. Det ved den linje, der er tættest på, og det var altså helt overmodsat. Så er vi klar igen til at få spillet i gang. Ja, højrebenet er ikke det stærkeste ved Frederik Lauritsen. Ender altså alligevel med en god aflevering. Og så ligger hun den næsten over, og så er den stadig i spil herinde. Lige for Fortuna Hjørring, der bliver appelleret for straffespark. Lad ikke dømme noget. Indkast. Ikke meget mere. Jeg tror sig i sammenstødet. Anna Borgård, der havde en fin mulighed lige før. Se her. Borgård, der forsøger listen lige så stille. Men den har hun altså lidt styr på det inde i Sandnes Ulf-målet. Så hopper den af danser Anna Kærsgaard, der er tæt på på den dirigerede det sidste vej ind over stregen. Men det bliver en markering. Bolden i gang igen. Fint af Valvæk sender den tilbage i Sandnes Ulf. Feltet. Og en kikset udsparker, så skal hun næsten bare banke på den, men kan ikke rigtig komme til at afslutte den. Et par minutter tilbage af den her G13 finale. Første 11-mandsfinale i et års Danmark Cup. Vi har fået gjort 7 syvmandskampe inden. Andrea K. på banen igen. Og altså fremventer 11 A-finaler mere. 2 i dag, og så 9 i morgen, hvor vi starter allerede kl. 8. Ja, så skal de passe på Fortuna Hjørring. Skal ikke indkassere et sent mål igen. Ja, Frederik Lauritsen ser ikke ud til at have noget som helst at give mere. God takling derinde, og så
kan Kåre-kækker, de kommer hjemme. Og løb på her på den gode Frida Hebnes. Og så får spillet turnering. Skal turnering bare have den væk. Så er der noget løb på, hvis hun har noget, Frederik Lauritsen til havn. Hun går nærmest bare forbi Sandnes Ulf forsvaret. Der kommer ind og afslutter en god redning derinde i målet. Og så var der ikke mere. Det blev altså Fortuna Hjørring, der foran de mange fans her på stadionet. Altså kan lade sig hylde som vinderne af G13-rækken. Her får vi altså lidt highlight til Sandnes Ulf, der startede fint med det her overliggerskud. Godt sat op, og så her Frederik Lauritsen. Der var altså heldigt, fik bolden til at ind fra fødderne. Første målscorer, der var Madeline. Ja, der er Sandnes Ulf altså ikke heldige. Og så fik Frida Hebnes reduceret. Der er ikke meget at gøre for Rebecca Lang nede i Fortuna-målet. Og så det her igen Hebnes umarkeret. Bare kan lade ramme hovedet, og så stod der altså 2-2. Og så var det altså Frederik Lauritsen, der blev en helt stor helt for Fortuna Hjørring. Skønne billeder af glade Fortuna Hjørring-spillere. Lige om lidt, der skal vi have Sandnes Ulf op på podiet. Vi skal overrække deres flotte sølvmedaljer. Det skulle altså først 2x20, og så de her 2x5 minutter til, før de lod sig give. Og imens vi lige har Sandnes Ulf i billedet, så lad os høre en gang ned fra nogle af de glade Fortuna Hjørring-piger, som jo altså lige om lidt skal op og have guldmedaljerne rakt om halsen. Ja, jeg står her nede med to af Fortuna Hjørring-pigerne, som lige har vundet Dana Cup. Hvordan har I det lige nu, piger? Det kan jeg ikke beskrive! Det kan jeg ikke beskrive! Nej, det er fucking vildt! Er det jeres første gang? Ja! Og Madeline, du scorede jo sejrsmålet, kan man nærmest sige. Kan du prøve at beskrive, hvad der skete? Eller hvad der gik gennem hovedet på dig? Jeg ved ikke, jeg blev bare glad. Jeg tænkte, så nu skal vi fandme bare blive ved. Det er fedt. Tak for det, piger. Jeg er glad for Fortuna Hjørring. Piger, der skal op og have guldmedalje lige om lidt. Det var Laura Madeline. Og så indfører Louise Ørum, der lige gav et par ord. Ej, jeg er helt vildt, jeg kan se Laura Madeline, der er helt i tår dernede, imens Sandnes Ulf ikke har så meget at græde over. Altså, det har været en god figur igennem hele turneringen, kommer her til finalen, uden at have indkasseret det eneste mål.
så er det så træls, at den skal indkassere de første tre, når det så er i finalen. Hjem til Sandnes Ulf, der kan de altså tage en alligevel stor pokal og de her sølvmedaljer. Jeg tænker tilbage på Dana Cup 2019 som en god oplevelse. Til at overrække de her medaljer og senere pokal, der har vi Per Møller, der er viceborgmester her i Hjørring Kommune. Han må også være godt tilfreds med vejret og hele turneringen. Det har været gode øjeblikke og lækkert vejr, så det må jeg flikke kæmpe sig. Og efter den her finale, der har vi G17-finalen. Garanti for god fodbold. To norske mandskaber, Sofjell IL. Der skal op imod Viking FK. Den lille mod den store, altså Sofjell fra det sydlige Norge. Og så selvfølgelig Viking, måske en af de mest kendte klubber i Norge. Og fra Stavanger. Et andet Stavanger-hold har vi her, Sandnes Ulf. Får lov til at løfte pokalen, og ja, så har vi smilende. Det er svært at smile, når man står med en pokal, der vejer godt til. Lad os så hylde af de mange tilskuere her på stadionet. Sandnes Ulf. Og så lister de lige så stille ned af podiet, og så får vi nogle i hvert fald glade Fortuna Hjørring-spillere. G13-pigerne. Der skal op og have, hvad de fortjener, nemlig guldet om halsen. Så kan de selvfølgelig synge med på We Are The Champions. En af de nemmeste sange i verden at synge med på. Udover jubber, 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 jubber. Per Møller, der kan overrække medaljer til de lokale helte. Vi har givet alle guldmedaljerne, så venter den store pokal, og derefter selvfølgelig en lille personlighed, nemlig til finalens bedste spiller. Der er altså mange om budet. Og altså eneste Fortuna Hjørring-hold, vi får at se her i finalen. Finalerne. Ja, Fortuna, der altid plejer at være stærkt repræsenteret, og også plejer at være rimelig stærkt repræsenteret her i finalerne, men altså kun i anførselstegn et Fortuna-hold i år, og rigtig, rigtig, rigtig flot, at de kan tage guldmedaljerne, og især efter sådan en kamp her, det må tage hårdt på spillerne, at de smider en 2-0-føring væk, men altså rigtig, rigtig fin moral, og fortsætter bare med at forsøge, og så give det altså pult til sidst. Har vi den store pokal. Piger, der med har fået sådan nogle store armhuller, de her pokalpiger, der kommer ind med den hver gang. Og her med pokalen på Fortuna Hjørring, der vinder G13 2019. Børnechampagnen flyder, og de kan trække sig sejrigt tilbage.
Og så fik vi altså annonceret, at det blev Karen Nonbo, nummer 9 fra Fortuna Hjørring, der skal have den her lille personlighed og får den her fine t-shirt med Best Player 2019. Hun tager på, når der venter første skoledag om et par uger. Lidt antiklimaks måske, men så må hun vise den frem. Og med til præmien, der hører der også en fin lille statuette. Kommer her til Karen Danbo, og udover det en fin lille pose fyldt med chips og diverse sager fra Føtex, og selvfølgelig en ramme Pepsi Max. Skal lige have det hele med på turnering. Og så lukker vi lige så stille ned for G13-finalen, og så er vi klar igen om et kort øjeblik med opgøret mellem Viking FK og Sørfjell IL fra Norge, begge to i G17-rækken. Thank you.